hvis Taylor ikke kom, så kom Kanye måske. Nej! Gjorde han? Nej. Det var faktisk sindssygt. Også fordi Kanye og Taylor har beef, jo. Ja, yeah, fuck det. Har I set den der? Ja, ja. Har du ikke set det der? Jamen, der er også lige blevet, hvad hedder det, sådan offentliggjort. En telefonsamtale, ja, ja. Præcis. Nej. Hvad omhandlede det? Det var fordi... Jeg står faktisk herude lige nu. Ude på det? Jamen... Kan du ikke hjem, eller sådan? Nej, men jeg kunne godt overveje at tage hjem igen. Nej. Det er vildt hyggeligt. Please, Luna. Ja. Hallo. Nej, jeg har... Nej, jeg kan slet ikke høre. Nej, undskyld. Det er fordi Johan har skrevet, at han skal komme. Og det er bare, jeg tænker bare, hvis, altså, det kan jo ikke, hvis han ser William eller sådan. Eller det går jo slet ikke. Nej. Men kommer du ikke? Jeg har, er du klar til den, Luna? Kom nu. Jo. Okay, Aulus. Ja. Hej. Nu skal du passe på. Hej. Det er en uheldig... Skal du have stand? Ja. Der er ret mange mennesker. Det er mange. Kender du nogen der? Kender to. Jeg kender en. Fedt. Jeg har overvejet lidt bare til hjem. Hvad skal mig? Men alligevel kunne det også godt være lidt hyggeligt, jo. Ja, det er bare... Det der med ligesom at gå ind. Det er svært. Det er med hele tiden. Vi kunne også gå derind sammen. Så kender du to. Jeg hedder Luna. Jeg hedder Viola. Skal vi gøre det? Ja. Tak. Selv tak. Hej. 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 Jeg hedder Luna. Hej. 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 Du skal søge på. Det var hyggeligt, du endelig kom også. Det var godt. Det er altså hyggeligt sted, er det ikke? Det er bare mega søde. Jo. Ja. Jeg ved altså ikke, om jeg skal drikke i aften. Nej. Hvorfor? Var du okay? Ja, ja. Jeg skal bare ikke... Ikke i aften? Nej.
Så har jeg været til 30. Yes. Og så er de bare her. Jeg har været afhængig af dem lige siden, eller lige siden, i sådan der et par uger nu. Nå, det er mig, jeg drikker. Ja. Ja. Det er sikkert, jeg har sikkert set, hun havde dem eller et eller andet, men de er fint, så ja. Kan det gå? Ja, det er så fint. Tak for okay. Det. Jeg har sådan, jeg gerne vil. Ja. Det er... Hej. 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 Luna. Sådan. Det her det hej. Er Anna og Ella. Hej. Luna fra min hej. Klasse. Det er Luna. Hej. Hej. Hvad så, Fia? Hvad så? Hvad gør I? Mega. Jeg gør den, jeg er lidt off i aften. Jeg tror, jeg er lidt træt i det eller sådan. Det var. Ja. Der var bare, jeg synes virkelig, der har været en hård uge. Opstart. Jamen også bare at sige den her uge med, altså du ved, vinteren har bare kraft. Du skal jo også ud og snakke med folk, jo. Vi skal gøre en indsats, ikke? Ja, helt klart. Vi skal være åbne nye mennesker. Nye hånd ind. Ellers... Måske lige, eller... Det ved jeg ikke. Det er, ja, helt klart. Man skal også. Det er bare fordi, det er bare sådan lidt... Jeg er træt. Jeg forstår. Ja, det er træt nu. Det er træt nu. Ja, virkelig den engelsk-stil. Jeg synes virkelig, at den er bare... Altså, alt bagværket. Bagværket ved den. Ja, okay. det var bare meget. Og... Ja. Det var sådan, jeg kom bare hjem, og jeg var sådan... Fuck, det er egentlig nemt forhold til, hvad det plejer. Ja. Jeg var sådan overrasket. Jeg kan godt se, hvad du mener. Ja, ikke? Ja. Jo. Fordi jeg synes bare, det plejer at være sådan svært, hvor man var sådan, fuck. Ja. Checklisten, den var faktisk nemt. Ja, den var nemt. Det synes jeg nemlig også. Det er ikke, altså, det er ikke fordi, ja, det er. Jeg ser jo heller ikke, den køn var svær. Eller der var også, det var bare også lidt svært, eller? Ja. Men det var karakterer, og jeg synes, det der karakterræs, jeg godt mærker. Jeg synes faktisk, det var lidt... Det går ud over ens... Ja, vi er enige. Jeg synes virkelig... Altså, jeg fik 4 i går i matematik. Det kan godt være, det godt eller ej, men altså, jeg gik helt ned. Ja, men det er også med til at motivere en, ikke? Prøv at lov, hvis vi ikke fik karakterer, jeg vil ikke lave det. Jeg vil ikke gå op i det, jeg vil ikke, altså... Det er jo godt i det lange løb, synes jeg. Jeg ved ikke, om det var mig. I don't know. Jeg synes bare... Jeg ser jo heller ikke, det kun er dårligt. Det var helt klart, at det er også godt for noget. Det kan motivere. Men det var sådan, det var også bare, jeg synes også... Men det er, hvad man gør det til, selvfølgelig. Ja. Men det er også, altså det er også... Ja, ja, det er Okay, lad os snakke om noget andet om skole. Ja, ja, det snakker vi helt sådan om. Men er I klar? Føler I klar til... Er du okay? Jeg har det helt fint. Føler I, at I er klar til sådan jul? Ej, for fanden. Klodset, du er? Ja, lidt klodset. Har I fået købt jeres gaver og sådan noget der? Gaver? Jeg synes virkelig, det igen, altså sådan... Og jeg kan bare mærke, at det stresser mig, at man skal få gaver til alle, og hvad kan fanden lide? Altså, jeg savnede ikke, at man bare kunne tage en tegning eller et eller andet. Jeg føler bare, man er for gammel. Eller dengang man gik på fritidsklub, og så lavede man en nøglering, og en tror, du bare så glad for det. Ja. Jamen, I bestemmer jo selv, om I køber gave til. Ja. Og hvis I holder af nogen, så ved I, om I køber gave til det. Føler jeg. Ja, det er rigtigt nok. Yeah. Men også bare, hvad skal man så give dem? Eller, du ved, det sådan, I kender jo personerne. I ved, hvad de kan lide. Det har du ret. Det er jo hyggeligt at gøre, kan man julestemning og grunde og kigge til ting til hinanden. Det synes jeg. Ja. Yeah. Ja, det er jo. Ja. Det ser jeg ser jo heller ikke, det ikke eller sådan. Nej. Men det var... Jeg synes bare altid, når det, så skal man ind i et eller andet magasin eller sådan noget. Ja, men det er bare, når det er så varmt eller koldt, og så er det mega varmt inde i butikken, og så skal man have tøjet af. Præcis. Og sådan noget der. Er vi præcis, enige? Og så får man koldt sved. Ja, og ens koldt sved kan godt lugte. Ja, ja. Det lugter fucking dårligt. Det er virkelig... Det er jo et personligt problem, føler jeg. Altså, det, man kommer i julestemning, og... Det kommer an på, hvilken julegrat man bruger. Præcis. Ja. Det er jo ens eget problem, hvis man lugter, altså. Men jeg kan bare gøre det er et godt sted at komme i stemning, føler jeg. Der, altså, ja. Det er ikke magasin. Så ikke lige. Jeg tænker også. Det var det, når man bliver koldt, og så skal man have virkelig mange jakker. Eller sådan, så føler jeg, at ens outfit kan blive, hvor man virkelig ødelagt af en jakke, ikke? Ja, man får det helt varmt. Ja. Det skal jo blive koldt. Men hvad med, er det ikke sådan noget global opvarmning? Eller er jeg bare helt gav på den? Altså, det bliver varmt. Okay. Men er det ikke godt, eller er det dårligt global opvarmning? Det er jo altid koldt. Jeg har et ord for det. Ja. Det har ikke kun noget med det, det bliver også klart.
Maja, det ved jeg godt. Julie, jeg har det ikke særlig godt. Nej, Maja, hvad er det, du vil? Maja. Nej, Maja, men du bliver nødt til at spørge pigerne. Jeg kan... Maja, jeg blander mig ikke i dit liv længere. Det har vi aftalt. Der er sådan en kæmpe Olivia, ja. Fortæl. Du stod op af en hele aften. Hvad? Ja, hold nu kæft, jeg er ikke dum. Hvad så? Skal du lave hende? Bro, det er slet ikke sådan der. Hun er bare sød. Altså, hun er sød, det mener jeg. Hun er bare sød. Er hun sød, eller er hun sød? Hun er sød. Bro, hun er bare sød. Det er ikke sådan noget der. Du ved, det er ikke det der med sådan, hvor har du lavet hende og sådan noget. Nej, nej. Hun er bare sød, du ved. Hun er din type. Vi var også sammen i torsdag, faktisk. Sværv? Ja, ja. Kun jeg? Nej, ja, ja. Men du ved, det var bare sådan noget, spise noget mad. Skriv, eller sådan, du ved. Men du bliver nødt til at lave en move på hende. Ikke et kysse-move eller noget, men bare sådan... Nej, sådan noget... Kan vi tage en biografen eller et eller andet? Måske, jeg ved ikke, om det er siden med forældre og sådan noget, men du ved, sådan noget, hvor man lige sådan... Vi ser helt klart, helt klart, helt klart. Lige... Men det er også det... Hjalte, løb efter Agnes. Hjalte, løb efter Agnes, søg!